Han blev bang er kendt for sin tankevækkende historie, som skildrer og debatterer kvindens rolle i det moderne gennembrud. Hans forståelse for kvinders begrænsede muligheder til at udleve disse drifter og lyster er skyldes hans feminine psyke, som han selv opfatter som en følge af hans homoseksualitet. Han udtrykte kvinders følelser og deres væren som stille eksistenser igennem hans impressionistiske skrivestil. Men hvorfor var hans mentalitet så langt fra hans kønsfælders? Hvorfor var netop han så nytænkende? For at finde ud af det, må vi tilbage i tid. Mit navn er Frederik Drejstund, og velkommen til Herud Bankkaps. Efter en hurtig sus i Herman Bang-kapslen er vi nu på vej til Amaliegade 22, hvor Herman Bang voksede op sammen med sin bedstefar. Han blev ganske vist født på en præstegård i Hals, men hans far var sindssyg, og hans mor døde i 1871, hvor han så tog på kortskole. I 1875 flyttede han så her med sin bedstefar. Det er også dette hus, som så ikke er grønt længere, som bliver nævnt i hans erindringsnovelle, der hedder Det Grå Hus, hvor han fortæller om sin ungdomsår. Lad os lige tage den. Efter sin studentereksamen prøvede Herman Bang med jura, men han opgav. Han begyndte sig derefter at vise sig selv på den litterære scene med sin debutroman Herreløse Slægter, som skildrede en syg og pervers familie. Han ønskede at skrive om et samfund med familier, som stadig var bundet af de her gamle og herreløse moraler og normer. Det næste skridt i vores historie om Herman Bangs fortid foregår på Lille Strandstræde. Hop med mig ind i Herman Bang-kapslen, lad os tage dig til. Puha, det var en hård rejse på Herman Bang-kapslen. Nu befinder vi os på Lille Strandstræde, hvor Herman Bang levede det sidste år af hans liv. Hele hans liv havde han skrevet om denne stille eksistens, og selv vidste, at han var lidt anderledes. Denne, han betragtede faktisk også selv sin homoseksualitet som en sygdom, men hans homoseksualitet gav ham nemlig drivkraft til hans forfatterskab. Det hjalp ham med at se verden på en anderledes måde, og forstå kvinders længsel efter at kunne udfolde sig efter deres drifter og lyster, uden at skulle bekymre sig om samfundets fordømmelse. Og det er nemlig derfor, at Herman Bang var så nytænkende og så revolutionerende, som han var. Jeg håber, du har lyttet det her eventyr, for det har jeg i hvert fald. Mit navn er Frederik Andreas Lund, og vi ses til en anden gang.